Hvad er nu, Caro? Hvorhen har du fået styr på det der? Ja, det er fint. Det er ligesom pakket ud og bare ret op. Nå, skal vi komme i gang med næste udfordring? Ja. Caroline og Lasse er blevet sendt 24 timer i skoven af Discovery Plus og Kanal 5, da de har premiere på deres nye tv-program, De Uduelige. Et program, hvor 6 kendte danskere er taget på spejderlejr for at dyste om duelighedsmærker i kampen om, hvem der er bedst egnet til at klare livet i naturen. Nu er det blevet Caroline og Lasses tur til at prøve kræfter med naturen og duelighedsmærkerne, når Discovery Plus og Kanal 5 tester, hvem er Caroline og Lasse, der er den mindst uduelige. Ej! Jeg har brug for din hjælp. Det brænder! Ej, hallo. Jeg kan ikke. Men, man kan jo også bare slå en skid i hovedet, kan man ikke det? En prut. Vi skal i gang med kampen om det næste duelighedsmærke. Vi skal gemme os for hinanden. Nå, på tre. På nu? Sten, saks, papir, nu. Okay. Sten, tak. Og bedst ud af en. Ja. Okay, sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Jeg synes altså ikke, det er fedt, når du er så sur hele tiden. Du er sur. Nå. Så gemmer jeg mig først. Jeg ved ikke, om det sådan er rigtig en konkurrence, men altså, jeg vil bare gerne være bedre end Lasse, ikke? Jeg er stensikker på, at Lasse, han er den dovneste til den her leg. Overhovedet. Selv hunden er bange for mig. Ej, der er en brændel. Ej, hvad jeg ikke gør for. Okay. Godt så. Vil det være tavlet egentlig bare blive siddende her i lejren, og så bare lade hende ligge derude indtil i morgen tidlig eller sådan noget? Føler det her, det kunne være det altså det her, det er jo et kæmpe sted, hvor man kan få blive bidt af en hugorm. Hvad er det for et stort bjerg, der er herinde? Ej! Hvad laver du herinde? Det føler jeg var alt for nemt. En lille nemt. Busk. Det var meget nemt. For helvede. Ja, men altså det er jeg ked af. Altså du ved godt, du må gå helt derned, ikke? Ja, ja, men jeg tænkte, at ja, det, ja. Hele vejen ned. Det er fint. Må du seriøst gå. Caro kommer ikke til at finde mig nogen steder. Det kan jeg ikke, det her. Pis. Caro! Caro! Caro, jeg har brug for din hjælp. Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke komme op. Jeg har brug for din hjælp. Jeg sidder fast. Jeg sidder helt seriøst fast. Jeg kan ikke komme op. Okay, får jeg ikke lige en chance til? En. Du bliver her. Kan man, er det et okay sted, det her? Er vi sikre på, at det her det ikke er sådan noget bjørneklo, som man ender med at dø af, hvis man rører ved det? Hvor er han henne? Vi går den her vej. Går vi den her vej? Går vi den her vej? Oh. Sygt, hvis han bare er gået tilbage og har lagt sig ned i den der skraldespand. Han kan han ikke overskue det der. Ej, jeg tisser seriøst i mine bukser. Han kan ikke.
fuck, hvad ser du ynkelig ud? Fuck, hvad ser du bare? Man. Skolemester. I dåseskjul. Det kan godt være, at jeg ligner Morten Skildpadde. Det kan godt være, at jeg ligner Hulk, The Grinch. Alle mulige. En karse. Et bund karse. Men jeg vandt. Det er som om, at Lasse har snydt. Karl, lad være med at sige, at jeg har snydt. Se direkte herfra. Jeg har sgu da ligget og kigget op, mand. Nej, du har ej. The Voice. Danmarks hitstation.